Så hvad skal jeg gøre? Jeg skal tale dansk om 1 minut. Ja, jeg skal tale dansk om 1 minut. Så jeg skal gøre rent i dag. Jeg skal fejre på gulvet. Bagefter skal jeg i bad. Og derefter laver jeg mad. Og så jeg venter på min mand og min søn. Han skal hente ham i børnehave. Så ja, nu drikker jeg te. Den her er Quindis. Det smager godt. Ja.